Nej, drop det. Nej, lad nu være. Du må godt få det. Kan man skyde? Sammen og rigtig øjeblikket på den her video. I dag der sidder vi inde og spiller Fortnite sammen med Judex. Judex Gamer UT. Han er ikke så god til Fortnite, så vi skal booste ham lidt i dag. Ja, hvis I ikke ved det, så jeg er rigtig, rigtig god til Fortnite. Judex han er ikke så god, så vi skal lige booste Judex lidt, fordi ja, Judex har ikke så mange wins, og han har rimelig dårlige men, stats. Men det, ja, det er rigtigt, men, men ja, altså, jeg er bare bedre end dig. Bedre end mig? Se, så drysser, og så drysser han salt og sådan noget. Prøv at se, hvor barnlig han er. Men i hvert fald... Det er dårligt. Du er dårlig. Vil du da? Stop. I hvert fald, hvis du er ny på min kanal, så synes jeg ikke, at du skal gå ned og smide subscribe. Fordi hvis du går ned og subscriber og klikker på klokken, så har du chance for at komme op på skærmen lige her. Ja! Yeah. Lige der. Så det synes jeg helt klart, at du skal gå ned og gøre, fordi hvis du gør det, så er du... Så er du... Så ja, men hvis du gør det, så er sådan her. Ja, så får du kys. Hvis det ikke, så får du salt på dig. Det, hvem gider have salt på sig? Sådan virkelig. Ja, hvem gider det altså? Det er der jo ikke nogen, der gider. Ja. Og hvis du gør det, så får du også og sådan her. Får man også penge? Nej, så gør jeg det også. Nå, okay. Men i hvert fald, så ses vi, når vi er inde i første game. Ja. Ja. Super. Så er vi inde i gamet. Med selveste Judex Gamer. Woohoo! Og vi simpelthen booster, hvor vil du lande? Du vælger. Gæsten vælger. Okay. Ved, vi tager herned. Hvor filen har du markedet? Vil kan du ikke se det? Pleasant Park. Okay. Ja, ja. Du kan ikke lige se det. Nå. Kan jeg pleasant? Du skal trykke på M. Ja, okay, du skal ikke sidde og belære mig om, hvem der spiller for mig. Det kan jeg godt fortælle dig. Hvad sker der? Så tror han bare, så leger han bare, som om han er bedre end mig og sådan noget. Altså, hvad filen sker der her? Ja, jeg ved det gerne. Det er, sådan er det. Dårligt. Umuligt. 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 Ja, ja. Jeg lander lige der. Nå, det var det, hvor jeg satte, man. Nej, dine er okay. Her. Det er okay. Mine er det er okay. Der. Ja, så tager jeg tiltet. Ej, okay. Prank. Nå, jeg troede lige, det var da ikke sådan, det blev aftalt. Nej. Troede, det nå, så tager jeg over venstre side. Okay. Kan du se, om der er nogen andre? Nej. Det kan du okay. Der. Altså, er det fordi, du ikke kan se det, eller er det fordi, der ikke er andre? Altså, det er fordi, jeg kan se det. Okay. Åh, jeg fik en skar fra. Seriøst? Måske. Konge lootet. Jeg har fået godt loot, hvem var jeg? Jeg har en deagle og et portafort. Ja, det ved jeg ikke, hvad jeg skal til. Jeg tror faktisk ikke rigtig, at der er andre, der landede her i... Jeg synes bare, jeg kunne høre en over mig, jeg er sådan lidt bange. Nå. Det ved jeg ikke så godt. Jeg ved det ikke. Nej, det... Det må du selv finde ud af. Okay, der var en eller anden, der satte en trap herovre. Og blå pump? Ej! Mener du det? Ja. Lilla skar, blå pump, gulddeagle, altså... Der er ikke noget, jeg ikke får. Okay. Jeg tror altså, der er en over ved mig. Jeg er sådan lidt bange. Skal jeg komme derover, eller hvad? Ej, altså det er ikke... Altså, jeg kan godt selv ikke, men altså, det ville bare være fedt lige at have en backup, hvis det nu var. Jeg tror ikke, det sker, men... Okay. Du ved, ja, altså bare sådan... Der er også en lige her, jeg kommer til at nakke lige hurtigt, hvis det er i orden. Så kommer jeg over til dig lige bagefter. Ja, det er helt godt. Jeg vil gerne have noget at gøre med mig. Der er to her. Okay, der er faktisk mange. Nokker en. Nokker en her. Jeg ved nu, det der et nogle hits. Der er også nokker en. Lol. Det er nokket... Har du nokket en, eller tager du pis? Åh, du nokket faktisk en. What? Lol. Hvad er du for en, man? Okay, der er en mod 300. Hvis du lige... Åh, han løber herom. Der er nogen i krig herom. Ja, jeg kan se ham, I got this. Nakker om hvis du lige slapper lidt af. Nakker en af dem. Ja, den anden er bag huset. Det er mit kælde. Ej, det er det ikke. Oh. Ej, nej! Ej, han var jo... Ej. Det var nemt, det der. Det var min fortjeneste, det er det vigtigste. Jamen, det var du fik ham, så Men har du måske sådan en shield fra mig måske? Nej. Nå, ja, okay. Der var kun én. Ja, no joke. Nej! Du kan jamen, det kider jeg ikke. Jeg vil have en shield.
Ja, det kan du ikke få. Se hvor dårlig han er, han gider ikke engang teamwork. Han tager bare det hele for sig selv. Der ligger bandager hernede. Jeg har ikke brug for bandage, Judex. Men du kan stadig godt tage... Nej, okay, til time. Jeg har den ikke. Så må vi jo bare finde noget shield. Der er jo ikke sådan lootet særlig meget, er der? Nu finder jeg mit eget stof. Eller min egen ting. Men altså, hvis jeg finder en medium shield, så skal jeg nok selv tage den, men altså... Nej, okay, vi kan godt team. Okay. Vi kan godt team. Men så ser vi det. Men teamer jo det her spil, hvis du tænker på. Det er jo selvvist. Ja, det er faktisk rigtig nok. Men mindre man spiller solo. Ja, der må man ikke team, så får man vand. Nej, det... Jamen, har du prøvet det? Nå, der er du erfaringer med, eller hvad? Gætter på deres hacker, så måske? Hvad? Hvad er det her for nogle beskyldninger, der kommer? Jeg sagde ikke noget. Hvor der ligger minis dernede? Ej, dem kan det tage ikke. Hvor mange kills har du? Skal Okay, vil du have de minis eller ej? Du er god. Jeg har ikke så mange. Hvad? Hvor har du lavet dem fra? Der lå 6 dernede, der var en kiste, så lå der nogen bagefter. What the hell? Nå, vil du have nogle bandager eller noget? Der ligger også noget. Jeg går bare mod tælle. Okay. Jeg vil dræbe folk nu. Jamen, fair nok. Du vil dræbe med et medkit, eller hvad sagde du? Nej, altså, jeg har et medkit, men jeg vil gå til at nakke dem. Okay, jeg er med. Hvis du kan forstå dansk, så det er måske... Ja, jeg har blå bænsker... Kan du prøve at fyre den en gang på russisk, måske? Altså. Ja, jeg rutter mig der. Det er nærmest drys til det towers, du shopper der. Ja, okay. Den fangede jeg. Okay. Nå, sådan. Ja, selvfølgelig. Ja, godt, du fanger det. Jeg skal du skyde dig med på Tilde Towers, som om det, så fatter man den. Lad os gå hernede, så der står nu. Har du meget material? Nah. 169, 94, 29. Jeg har kun 327, 72, 25. Har ikke så meget. Kun 4. Okay, vi skal måske lige have skadet for nogen. Altså, jeg har ret. Så skal vi have nogle kills! Ja, dem har du ikke så mange af. Short, man. Hvad? Du skal bare se mig vinde det her spil her. Der ligger noget nede ved lægen. Noget blødt. Og det var lægen. Ikke en... Nej, okay. Ved lægen? Nede ved lægen. Ved lægen? Hvad for en læg? Nede ved loot-lægen. En kiste der. Der ligger loot nede ved lægen. Så er der bare en kiste lige midt ud det hele her. Men det plejer der at være en dansk. Ja, det giver vel god mening. Der er også en kiste derovre. Den snupper jeg. Ja. Nej, jeg skyder den. Nej. Nej, drop det. Nej, lad nu være. Du må godt få det. Kan man skyde den? Nej! Edmund! Jeg sagde, hun ikke ville du gerne ville få den. Hvad laver du? Jeg ved ikke, jeg tænkte bare, du må ikke få den. Der er nogen, der skyder bag med os. Er det dig, der skyder? Nej, men jeg ved ikke, om det er efter os. Nej, vi skal være på nakken. Herovre. Byg op her. Nej, det er over på den anden side. Jeg siger til dig, det er her. Jamen, når jeg siger til dig, jeg bygger op, så bygger jeg op. Jamen, så bygger du op, så går jeg udenom. Ej, de er lige her, Dudex. Skal jeg den i ord der? Kill en shot. Det kommer jeg, kommer jeg. Jeg har dræbt. Væk to det. Der var kun en. Han fik lige sådan en skud i hovedet med Deagle på 165, tror jeg, der skadede ham. Åh, zonen. Okay, så troller vi heller ikke. Okay, jeg ved ikke lige, hvorfor jeg lader sådan ud. Jeg tror bare, vi skal til at løbe, men måske ikke, vi er så travlt. Nej, det må ikke helt god. Jeg ved ellers ikke så har jeg 5 jump pads. Ja. Det lyder måske lidt forkert. Ja, det... Hva? Har du 5 jump pads? Nej, det var en joke. Jeg ventede derfor, du reagerede på det. What? Jeg tænkte lige, what? Nå, okay. Nå, der er heller ikke så langt. Det er fint nok. Kommer min mor bare og siger alarmer? Hvad er det for noget? Åh, nej. Mor, du skal ikke forstyrre min optagelse, jo. Så sidder det, jeg optager med David. Nej. Hej mig, Britt. Han siger hej. Vil du lukke min dør, når du går igen? Tak. Min mor forstyrrer game med Judex Gaming. Jamen, hvad sker der? Okay, vi er inde i zone, Judex. Det er i hvert fald. Nej, der er nogen lige bag ved dig. Hva? Nå, hvad sker der her? Lykker. Lykker hun. Pas på, Judex. Ja, ham. Ej, jeg var lige ved. Mener du det der? Ej. Sådan er det, når man har en god tactical. Der er en til. Der er nogen. Au! Nå, jeg er nok. Ej. Har du dem?
Mm, selvfølgelig. Okay. Ja. Jo. Ja. Men jeg venter. Der var det vent, jeg skynder. Har det vent. Ja. Nok er en. Ved du, hvor den anden er henne? Der var den anden. Den lige under dig. Død. Ja, men så skynder jeg. Ej, vi skal... Okay, du skal skynde dig, fordi vi skal løbe vold langt. Der var ikke nogen jump pad, vel? Jeg ved det ikke. Jeg nåede ikke ham loot om den anden. Okay, vi skynder os at loot bagefter. Ja. Vi skal bare lede efter en jump pad, og så flyver vi bare væk, hvis vi ikke har en. Shit, det var egentlig dårligt, dem der. Jeg byggede mig bare ud af det. Jamen, jeg kunne heller ikke... Altså, jeg havde selvfølgelig sådan 30 HP, så jeg blev bare nokket lige sådan, at de hoppede ind i mig. Ja, ja, selvfølgelig. Jeg ved ikke engang, hvor han er død her. Okay. Please jump pad! Var der noget? Nej, men der er en skar for... Okay. Vi skal bare løbe voldt hurtigt. Hvis du må jeg tage den der? Ja, det var så den, jeg ville have. Nej, det gør jeg ikke. Jeg tager deal. Den er jeg godt lige med. Ej, vil du lade være med at tage mine ting? Hvad? Der er en skar for den. Nå. Jamen, den tager du selv. Jeg har en skar for. Nå. Ej, jeg dør, hvis jeg ikke tager en medkit, inden vi løber. Skal du tage med? Har du det? Nej. Har du det? Nej, nej. Jo, jeg... Ej, nej. Heller ikke nogen bandage? Nope. Jeg er færdig. Løb, okay, Judex! Jamen, jeg løber. Jamen, vi har god tid, Det har vi ikke. Man løber en af de der firkanter på kortet på 30 sekunder. En, hvis det er fra Jørgens, så er det på 45 sekunder. Jeg booster dig frem. Jeg har sådan nogle her. Tag dem her, Judex. Tag dem. Ja, ja, ja. Jamen, så der ligger to minis. Ah! Bare booster fremad, min dreng. Boost. Jamen. Hvis vi finder... Så hvad er det nu? Er sådan en banditkart, er den ikke hurtigere? Jo, hvis vi finder en. Kom nu, please, vær en. Åh, ej, der er nogen, der spiller en jump pad derovre. Ah, saved! Insane. Åh, de løber der stadig. Nej. Okay, du skal ikke skyde. Nej, det gør jeg ikke. Vi skal bare tage deres jump pad. Vi skal bare op på den, og så skal vi bare væk. Precisely. De må da være hoppet. Ellers tager dem bare, så stikker du bare af, okay? No mercy. Ja, der ligger også loot her. Jeg bliver ramt nu, åh nej! Ej, de er her! Hvorfor er han her stadig? Hvad laver han? Åh nej, David, du er low. Du kan... Tag bare, hvis du er væk, så bare flyv væk med launchpadden. Nej! Åh nej. Det er ikke godt, det her. Hvorfor venter de på os? Det ved jeg ikke. Ja, jeg ved. Du prøver bare at tage den. Tog du jumpen? Nej, jeg tager den nu. Tag jumpen, sådan. Ah, vi ses, Judex! Ja, vi ses. Ah. Goodbye, my lover. Goodbye, my... Nå, ja. Ah, Judex! Men nu? Har vi at dø? Ikke rigtig andet. Åh, nej. Ind i zonen, mand. Jeg kan jo bare gå ind i zonen, vel? Ej, hvad laver ham der? De er også bare nogle trollers, at de venter på os. Jeg fik ham. Hvorfor venter man på os? Legendary Scar. Ej, der er bare voldgodt loot, altså. Nu skal der en dobbelt gerne, ikke? Jo. Jo, men jeg kan sagtens komme ind. Der er ikke noget loot. Du skal afsted, Marker. Jeg kan godt vente. Jeg overvejer lidt, at du bare tager de der impulse grenades i stedet for. Ja, jeg gør det. Bare heal så meget op du kan. Okay. Du burde nå det. Hvor mange var der? Ja, jeg har stadig bandage. Åh, okay. Easy. Ja, du når den der. Ah, go! Ja, jeg har bandage, hvis det er. Men jeg når at komme ind alligevel. Så. Ja, du burde nå den. Damn! Okay. Try hard mode. Try hard mode. 1 mod 14. 1 mod 13. Det vil sige... 23 kills. Yes. Game. Ej, præcis. Det er ligesom at sige sol. Ej, og jeg har kun en guldskar og en guld heavy. Er det det eneste, du har? Yep, jeg bliver nødt til at droppe det, fordi det er en pulse der. Hvad med din sniper? Den droppede jeg, for det der er healing og alt der. Nej. Nåløb. Det er fint nok, det er fint. Den er ikke god. Ja, det er ikke så godt. Jeg kan godt bruge sniper. Jeg kan se jamen, nogen... Jamen, hvad med materialer? Hvad har du? 900, 800, 200. Nå, den klarer du. Ja. Spar tæt på. Snyd!
Det kunne da være lækkert, hvis der lige var en, der havde mistet en sniper lige nærmere. Ja, en ekstra pump! Woohoo! Ej, der kunne godt lige have længere sniper. Tag lige bandagene med, det tror jeg måske er meget smart. Ja, jeg har det. Jeg har den. Ja. Du gør det med. Det værste er, så skal jeg tisse nu. Det er det værste tidspunkt, jeg hedder, når man skal spille, og så pludselig bare man skal tisse ud af det blå. Det er det værste. Det værste. Så må du bare vinde hurtigt. Du har da en sniper. Jeg har også havde du en sniper? Nej. Nå, nu har du en. Ja. Analyser og gå til angreb. Det er ikke så godt. Du skal lige ramme. Ej, nu skal du stoppe. Åh, ja, undskyld. Jeg tager lige mig igen. Jeg prøvede mit bedste. Ja, okay. Og så skal man heller ikke gøre mere, vel? Hvad pokker? Loot. Loot, far. Gotta go fast. Gotta go fast! Hvorfor var der ikke nogen ordentlige sniper? Der var ikke nogen bolt eller noget. Oj! Jeg kan ikke rigtig se, hvad der er derinde. Nej. Åh, lort. Reparer lige den der måske. Åh, så for... Jeg tror, du skal tage den der chok der. Au! Okay, det tror jeg ikke, du skal. Havde du ikke også en medium shield? Der er det noget, du ikke har fået? Hvad er det for en jeg nu? Er han lige den? Sæt en trap på siden. Nå nej, det kan du ikke. Det er ikke din. Åh oh, nå. Jamen så løb ind og tag trap. Åh oh, nej, det kan du ikke nu. Men så bare tag et midkill, måske. Woo, 12 kills, Judex. Er du inde i zonen? Du er ikke inde i zonen. Ej! Ej! Nå. Nå. Er der ikke nogen flere minis? Hey, hvor er det her? Nå, 2x. 5 tilbage, det vil sige mig mod 2 hold. Ja. Åh, jeg er 4 tilbage. Ja, okay. Jeg skal tisse. Der er et drop derovre. Ja, det kan være. Så er du droppet? Ja, det ligger lige der. Skal du ikke over have det? Nej. Du bare løber over og tage det. Jeg tror ikke bare lige at få lov til at løbe over og tage det, hvis jeg kan være helt ærlig. Tror du ikke det? Det kan være, der er nogen, der sidder og venter på, at der er nogen, der tager det. Ja. Yeah. Ellers så må du få en shoppingcart, og så køre over den rampe, der er der på broen. Det kunne det være. Challenge! Ej. Oh, ej, der var der lige tre. Ej, hov, den så du da ikke lige. Hov. Gotta go fast. Nå, nu er det slet Hello? Ikke set, hvor du er. Hallo? Okay. Hallo? Hallo? Nå, jeg tror du sagde sådan, hallo, jeg kan ikke høre dig. Nå, hallo? Jeg tror ikke, du sagde det vel, men... Ja, nu skal jeg bare tige stille. Okay. Alright. Kan du se nogen overhovedet? Har du nogen jump pads eller noget som helst? Jeg har et bolt. Ja, nej, det var ikke lige det, jeg spurgte om. Jeg tror ikke, du kan hoppe oven på det. Det kan jeg godt, men jeg tror bare, jeg flyver op igen. Nej, det er selvfølgelig ikke. Ja, den er svær. YOLO! Hvis du faldt ned af det hoved. Oh, man. Den har været ikke glemt ved at være god. Hvad gør du? Jeg ved det ikke, jeg venter, tænker jeg. Det er da kedeligt. Derovre de sidder derovre, og så er der en om bag træet der, så er der en der om, sådan der easy. Ja, det bliver man nødt til en gang, random, når man skal vinde. Hvis du skyder random, jeg lover dig, hvis du skyder random, så får du ham. Nej, han løber dernede, lige bag droppet. Snipe ham. Nå, det er jo. Ja. Den ene. Okay, der er to der. Bare for det med ikke et hit. Hvorfor er de ikke døde endnu begge to? Ej. Så fik de det. De har ikke fået noget nu. Men jeg vil gerne vide, hvor de andre er henne, så jeg ikke bare bliver skudt af nogen bagfra. Du skal bare lige holde øje med, om de er bag. Ja, præcis. Ja, præcis. Du er ikke sådan styr på det. Ja. Præcis, man. Ja, sandt, at jeg har 75 wins. Der skal vi grines. Nej, hvem grin? Stop med at grine. Var det dig, der grinede? Ja, okay. Man kunne bare høre, du var væk på. For filen, hvad laver de? Hey, jeg har slået de lige dernede, om bag træet der. Mener du det? Det gør man nu. Nej. Jeg vil se. Nu har det i hvert fald godt syn. Øj, de nakker hinanden.
Øj, de er der! Hvorfor vil det ikke hit? Ja. Sidder han inde i busken? Nej, han gør der ikke. Jeg prøvede bare... Gotta go fast! Men så er der måske... Øj! Øj! Hvor har man den anden? Var der ikke en, der skulle herfra? Jeg hørte dem også. Jo, jeg hørte det også. Bare vent. Nå, okay. Det var hønen. Nej, du. Okay. Du skal i hvert fald ind i zonen, så det kan være, at du bare skulle bygge dig ind og så få en eller anden... Søs? High ground. Au! Årh, nu skal du have et bål. Ej. Der er dobbelt i der. Men der må næsten være en deroppe. Tror du ikke? Prøv at se. Jamen, sidder der. Den stakker om zonen! Bare pas på hans trap. Åh, oh, man. Åh, oh, nej. Pas på trappen. Hans team er nok på vej. Yep. Ja, jeg er lidt forvirret. Har du nogen idé om, hvor de er henne? Mhm. Okay. Nej! Ja! Ah! Lad os prøve rocket. Ah, okay. Ej, de sidder seriøst bare og venter derovre på, at den ene er død. Han er under mig lige nu. Ej, de kommer der. Åh! Sådan, mand. Så. Tag en mini, og så skynder du ud af nakken. Kan man beløbe den nu? Det er over til højre. Over til højre. Meget sikkert. Hvornår den går ham op? Åh nej, det er roligt. Pas på ham markeren til venstre for dig. Åh oh, nej. Ned på jorden. Det vildeste joke! Og de har 3 kills! Nej. Det var virkelig dårligt. Det der, det ryger op alligevel, det er jeg ligeglad med. Gør det! Holy shit! Det var et sindssygt game, though. Game. Det der, det var et sindssygt game. Det var lidt ærgerligt, jeg ikke vinder den der. Ærligt, ham der. Ej, nå, der er ikke noget at gøre ved det. De var heldige. Nej, sådan er det. Jeg kunne sagtens have fået den der, men det var... Jeg blev lidt presset, da jeg begyndte at skyde mine ting ned. Ja. Sådan er det. Jeg vil sige tusind tak til jer, som er med på den her video. Og så håber jeg selvfølgelig, at I kan smide like, smide subscribe og alt det der. Og så ses vi bare i min næste video. Kan jeg have det rigtig, rigtig godt, til vi ses igen. Adios. Hej. Hej.